Rasmus, det bliver 0-0 ud mod Fredericia. Hvad for en følelse har du i kroppen lige nu? Ja, jeg er faktisk skuffet over vores første halvleg, som jeg ikke synes var god, ud over de første 10 minutter, er det vel, der, hvor vi starter rigtig godt, og efter 2 minutter har Robert en kæmpe chance, hvor jeg faktisk troede, vi havde scoret nærmest, og så, ja, så falder vi lidt sammen derefter, og det bliver, vi ser trætte og så sløve ud, ikke? Så det fik spillerne også at vide på pausen, og det var nødt til at være bedre, så synes jeg egentlig bare i anden halvleg, vi går ind og viser på ren attitude og ren vilje, at vi også godt kan lave point, og det er selvfølgelig også okay. Betyder det noget, at vi de sidste to kampe her nu først har spillet uafgjort mod Vejle og senest så vinder mod Thisted? Er det det, der er med til at kunne ændre det i anden halvleg? Ja, det er klart. Fodbold handler om selvtillid, og det har vi jo fået her i de sidste par uger. Og altså, som jeg også sagde, spillerne, altså et point herover, et point i Vejle er jo nøgternt set godt nok. Så skal vi bare vinde på hjemmebane hver gang jo, og det skal vi så arbejde hen imod, at vi skal gøre. Ikke? Så på den henseende, der er det godt nok, og det er jo med til at skabe tro på tingene, også at vi holder nullet. Det er efterhånden længe siden, vi har gjort det. Så der var nogle positive ting at tage med, men jeg er skuffet over vores første halvleg. Det skal være bedre ud over de første 10 minutter. Men det bliver trods alt også bedre i anden halvleg. Hvad er det, du gør af ændringer i forhold til første halvleg? Ja, vi snakker om, at vi har ikke lige sådan... Det lykkedes ikke for os i dag, og derfor bliver vi nødt til at spille lidt mere direkte og lægge lidt flere længere bolde op på Morten, og så må vi vinde nogle dueller derfra, og så spille derfra, ikke? Og så sagde jeg bare til spilleren, vi er nødt til at vise en anden attitude, og det skal de rose for, det gjorde de i anden halvleg, og det var markant bedre i anden halvleg. Jeg synes også, vi kommer godt ud til anden halvleg og holder egentlig Fredericia væk fra noget. Så er der lidt til sidst et par halve chancer, og så synes jeg egentlig, vi har den største chance, udover lidt Tort har også en stor chance i første halvleg, hvor stav glider, ikke? Men det hovedstød Morten har, det er jo fantastisk, og det har jeg egentlig set. Jeg ser den derinde, men ja, Kimmer har en god redning, og så er det sådan en kamp, der bliver 0-0. Og vi vidste jo også bare, kunne man fornemme på kampen, at den, der fik scoret først, de ville også vinde 1-0, ikke? Så derfor så blev det også lidt halvnervøst til sidst.